Goddag og velkommen. Hej. Hvad? Coney her. Coney simpelthen. Afrika. Hele. I dag skal vi spille noget mere spore. Og vi har samlet hele teamet med fra FM Target, som snakker lidt med mig i dag. Hej. Da vi efterlod sidste gang, der lavede vi den lalleglade Slacker Dude 34. Han er jo blevet vokset op og blevet stor og gul. Ej, jeg må lige se det her. Han ramte stolpen over overlæggeren. Hvad er det, du sidder og spiller, Marco? Fuck, det er sygt. Jeg sidder og spiller fucking FIFA, man. Nå ja. Mig og Anders sidder og spiller. Hvem fanden er Anders? Jeg ved jeg ikke. Anders snakker om. Nu er der altså lige gang herinde i. Ja. Nu kan vi se her, at ja, det skal lige siges, at vi ikke spiller, hvad hedder det, spore lige nu. Ikke lige nu, nej. Men det er også i orden, fordi at Slacker Dude 34 skal laves om. Så derfor der finder jeg sgu lige min mage en gang. Sådan der. Hold kæft. Min mage. Ja. Og vi var lidt trætte af, at jeg har valgt at putte luffer på den i stedet for. Og en lalleglad mund og nogle trætte øjne. Så det, og en dealer, den skal vi i hvert fald have fjernet. Armene forsvinder. Åh, det lyder sygt, når man ikke ser det. Det er helt vildt. Og sådan der. Nej. Til sidst, der har vi jo bare sådan en lille klam guldklump her. Og den skal da... Den skal være så barsk, den skal kunne dræbe alt. Det er jo det, vi er ude på. Der er en bid her. Bid niveau 2. Jeg tror faktisk, det er det bedste, vi får. Mike Frühstück. Don't fuck with Mike Frühstück. He's gonna kill you. Don't fuck with Mike Frühstück or he's gonna buy you some breakfast. Ej, vi kan... Okay, det der, det ser jo fuldstændig sindssygt ud. Gør den lidt mindre her. Sådan der. Skal den have et par psykoøjne? Skal nogen, der bare udstråler Anders Breivik? He said it! He said it! What you gonna do, dude? Det der, det er udstråler bare. Jeg dræber dig, dit fucking møgsvin. Med en bombe. Og et gevær. På en fucking øde kommer med et gevær. At vi laver sjov med det. Nej, det er sgu fint nok, ikke? En øde fint nok. Det bliver alt for lalleglad, den her episode. Men simpelthen. Vi skal have nogle ben på dyret. Og skal jeg sætte dem på hovedet? Nej, det gider vi ikke. Sæt dem meget naturligt. Er I der, dreng? Det er vi da. Nej, hvor? Det er bare helt stille. Hele tiden. Vi siger tvivl, dreng. Orgasme. Orgasm. Irgasm. Irgasm, biatch. Orgasm. Vi skal da have nogle arme på dyret. Orgasm. Skal vi lige reklamere lidt for vores Ultimate Team, Marco? Vi snart kommer med top 5 undervurderede spillere, eller hvad fanden var det, du blev enige om? Rigtigt. Top 3 undervurderede, tror jeg. Top 3 eller top 5? Ja, vi laver top 3 til at starte med, og så kan der komme mere jo. Ja, og så er der også meget snart klar med noget Football Manager, hvor jeg laver, mig og Marco laver lidt sjov. Den skal være oppe, ja, faktisk måske før den her video, det kan jeg ikke helt forklare. Det bliver før den her video. Ja, så det skal jeg bare glemme. Så den er allerede ude. Hvis I kan se det, så skal I lige klikke på linket, der står midt på skærmen nu. Så laver vi lige en annotation. En little annotation. Vi skal have nogle sko på dyret, og der har nogle, vi har nogle... Klappiti her, den putter vi sgu på. Det er nogle flotte fødder, du. Tøjligt. Vi skal også have nogle arme på. Der er niveau 2 slå der. Og det er simpelthen en grumlegraver. Den putter vi på som arme. Fantastisk, ikke også? Fantastisk dyr. Spyt niveau 3. Modest af jeres, så kan mig og Tobias faktisk ikke se, hvad folk gør også. Og vi hører kun alle de latterlige ting, han siger. Det er fuldstændig sort for os. Vi sidder bare og nyder vores FIFA-kamp, så... Det er ikke engang liv. Helbred niveau 3. Pum. Og så tror jeg faktisk... Hold kæft, den lyder som en næb, når den snakker. Men ved du hvad? Jeg er sgu da... Det er Tine også. Hvis I ikke ved, hvem Tine er, så kan I tjekke ind på Facebook.
Ej, nok lidt ret svært så at sige. Ja, det er bare for sjov. Hun hedder faktisk Tine Breivik. Nå, det er dumt. Nå, Lord, bruger han. SlaggerDude34 er nu blevet optimeret med en dræberinstinkt af en højere grad. Vi kan så se der. Hovsa. Nu løber jeg ud. Jeg kan høre, der bliver skrevet og spammet på Skype. Det er fantastisk, ikke? Nå. Jeg kan se hernede på kortet, at vi skal... Der! Ej, hvor ser de fucking uhyggelige ud, mand. Men ved du hvad? Hvis vi nu tager et spurtangreb, spyt og slå og bid, så tror jeg nok, den er død. En avanceret pornofilm. Ja, ja. Det er virkelig går hårdt for sig, det her. Ikke for sart. Lige... Det er ikke for sart at sæle, sjæle, mand. Det er... Der døde hvad jeg. Hvad er målet med det der spil, Frederik? Jamen målet med det her spil, det er simpelthen evolution. Nej. Det er ikke engang løb, Tobias. Nu skal du lige være med engang. Lad være med at lave forfatterstemmen, seriøst. Nu skal du bare høre. Formålet med spillet her er, at evolutionen og hvordan det er blevet skabt. Hold kæft, for kan jeg gå hurtigt sidelæns. Ej, tag videre. Ja, evolution, Tobias. Du ved, vi stammer fra celler, som bliver til aber, som bliver til mennesker. Ikke også? Og så det gælder om at vokse stor og stærk. Stor og stærk, og komme længere i tid og rum, og du ved alt. I den dur der, ikke? Der døde jeg så igen. Det er jeg sgu ikke særlig god til. Som jeg har lyst til at æde folk. Men det kan være, den skal have et mere frygtindgydende navn. Noget, der bare tænker... Utøjer. Det er sjovt, mand. Det planet er der på, er det utøjer? Lige nu, der er jeg ved at dræbe en... Alfan, en alfa mustard. Meget frygtindgydende. Jeg skal simpelthen dræbe to til for at udrydde arten. Den politiske overbevisende nordmand. Han er fantastisk. Syg. Hvad er det jeg vil komme? Jeg vil sige et eller andet, men jeg kan sgu ikke huske hvad. Der døde jeg kraftedme igen. Men ved du hvad? Det er der fandme råd for. Det var en god episode du har gang i. Det er fantastisk. Simpelthen. Det er fordi jeg ikke kan hoppe. Det er der den ligger. Nu dræber den her sidste mustard der. Bum. Der døde lortet. Der døde lortet. Og hvad er det der for et dyr? Det dræber i hvert fald nu. Åh nej, nu kommer der kraftet med en anden også, mand. Ej. Jeg laver også, mand, i den video her. Kæft dig, mand. Nej, jeg løber. Jeg løber. Fuck this shit. Ej, nej. Jeg flygter simpelthen for en dukli. Duklien er... Ah! Jeg er simpelthen ind på min... Jeg kalder min flok sammen lige nu. Prøver simpelthen at få kaldt den sammen, og så døde jeg igen. Nu kan jeg sagde mig godt fortælle jer en ting. Og det er, at den... Fucking... Bøsserøv... Skal dø nu. Han havde bøsser, ham her. Han havde dem. Er jeg ikke glad for dem? Er jeg ikke glad for dem? Kalder jeg flokken sammen? Åh, satan. Vi hader dem. Vi smadrer dem, mand! Hvor gør vi det her? Ved du hvad? Vi smadrer dem på gay parades. Fuldstændig, mand! Jeg ødelægger dem med stokke. Det er godt nok det syge afsnit, vi ude i her. Det bliver hyggeligt. Det er lige, hvad vi vil have. Ikke også? Nej! Nej! Han scorer... Tobias. Han scorer for 30 meter med Messi. Den mand kan jo ikke skyde. Han er 51 høj. Var det ikke en form af ham? Nej! Var det ikke? Nej! Hvor er det sygt. Jamen, jeg går helt ned ad bag. Hvad står det? 4-1. Sådan der, så fik vi sgu udryddet Dukli. Det er lækkert, ikke også? Det er lækkert. Især når jeg har sådan en flot flok efter mig, der hedder... Hvad er det, du hedder, lille ven?
Gotcha! Gotcha! And et eller andet fucking shit. Som vi i hvert fald ikke har brug for at vide. Heroppe, der var der det der anden art her, som jeg aldrig fik dræbt. Det er jo de der psykopater. Hvor det var, de skal kraftigt med bare lære, hvad det er, jeg står for, mand. Ja, så er der pludselig ikke så stor din alfa-knud. Kraftedeme vise dig. Den kæft, du render rundt med, den klæder dig. Er du med? Er du med? GGVP. Ved I egentlig, hvor langt det her, hvor lang tid har vi optaget, dreng? Kan du ikke se det? Jeg har sgu glemt det, du. Jeg har ikke set et ur. Nå, pyt med det. Ha, ha, ha. Ja, ja. Vi kommer som muslimer i flokke. Nej. Ej. Det er syg over. Ej. Vi er ikke racistiske på FM-tallet. Nej, det er vi i hvert fald ikke. Jeg skal jo ikke grine efter. Vi er så syge i hovedet. Ej, jeg ved ikke. I er jo bare overgivet. Vi er overgivet. Jeg er lige top 4 i FIFA. Og jeg er lige drukket en smølf. Og jeg er ved at skabe det perfekte hop. Jeg er lige ved at plukke kokosnød i min baghave. Ej. Hold kæft, I er overgivet. Der er ikke noget mere provokerende i FIFA, end når manden, han vil se alle replays i hele kampen, når den er forbi. Fucking luder. Og nej, jeg har ikke noget mod luder. Her på FM Target har vi ikke noget. Åh, kæft, mand. Her på FM Target har vi i hvert fald ikke noget mod sådan noget der. Vi støtter faktisk prostitution. Nej, nu er der ikke græsset, vi kæft. Økonomisk. Ej, hvor er det en skiver. Tobias, din mor skal også have noget at leve af. Der var sgu overstreg, den der. Nej, nej. Leverstreg der. Nå, fordi jeg udrydde den her race, så kan jeg simpelthen komme hen og stampe i deres... i deres gamle base, og så får jeg simpelthen liv af det. Det skulle lækker nu engang. Jeg vil løbe tilbage, kalde på en mage. Og så vil jeg afslutte episoden, tror jeg. Kald på en mage. Ja, det tænker jeg nok nu, dreng. Men nu skal I bare høre, hvad der går galt her. Det der er med den her sag. Slap af hos Andersen. Skal lige komme et hos Andersens digt, eller hvad? Skal jeg lige komme sådan noget? Spil. Hvad? Hjerter flyver. Bobbel kommer frem. Jeg er sulten, fremtyder. Slacker dude 34. Mage danser, viser numsen, frikker med den. Æg flyver, jeg løber. Æg sparkes til, jeg sparker igen. Mage følger efter, magen har en kæft, der er større end H.C. Andersen selv. Hvorfor gider den ikke parre sig? Dans. Sådan der. Så er der altså dirtyheder der, mand. Så er der sgu bid niveau 4 væk med dig, du. Vi skal have en bid niveau 4 på. Ej, det er dirty. Det er dirty. Jeg skal lige høre, hvor skal vi til eksamen i morgen? Det ved jeg sgu ærligt talt, ikke? Jeg har også fået en besked fra skolen. Jeg har fået en lille besked, du. Er du færdig med episoden? Jeg slutter af nu, og så siger jeg... se med i næste episode, hvor Slacker Dude 34 får endnu en opløftning. Vi snakkes, du. Husk